Action. Tak, Dennis. Er det til Sara? Er det til Sara? Ja. Må du godt få Raki? Ja, kom nu med det. Ja. Det er Raki. Ej, tag det sidste. Ja, det sidste. Hun skal hjem og sove. Værsgo, Dennis. Giver du Sara hendes Raki? Hvordan siger man skål på græs? Ja. Jammers. Og så nu med det. Jammers. Jammers, Sara. Jammers. Det var sgu godt, min egen. Du er med. Så far så? Ja. Jeg fik også lige. Nej. Skål, Sara. Må jeg se? Ej, hvor er du grim. Anders, må jeg se? Må jeg se? Ej, du har ikke stået og filmet dig selv, vel? Nej, så går det hele bare i opløsning. Ej, du har bare